Hvem er hold 1? Ja. Allerede har jeg tænkt, at de skulle sidde per række, men det er faktisk lige lavet op. Det er nemmere at snakke sammen overfor. Ja, fordi det er bare helt rigtigt til. Jeg har lyst til at trykke dig til. Det skal man ikke. Det skal man ikke gøre, nu man passer. Så vi er desværre ikke antallet går kun og så vi er 5 på det ene hold og 4 på det andet. Okay, så jeg beslutter, at det er 4, der sidder dernede, som Therese og Vilma, Alexander og Louise og Christina Wien. Nej. Og Gundiga. De er lige et hold, og så har vi andre, der er et hold. Skal vi lige sige, hvem de andre er? Det er jer. Og hvis I ikke vil godt holde hver især, så kan vi skrive heroppe, og så jeg har sendt. Nej, jeg